Jo, alle sammen, der har man her i dag, som gerne lige hurtigt lave en video, fordi jeg vil sige, at The Boys are back in town. Bastard og Coughlin, de er tilbage igen med deres videoer. Der er link ned i beskrivelsen til dem. Og det er jo for, jeg laver den her video, fordi at jeg lavede en anmeldelse, danske YouTube-anmeldelse af dem på et tidspunkt, hvor de ikke havde deres kanal op, og det var sådan, vi slettede deres videoer og sådan, og det var mega mærkeligt. Men de er tilbage, og jeg lovede lige at lave den her video til dem, fordi at de føler virkelig, at de fortjener at blive set noget mere. Så der er en link ned i beskrivelsen til dem, og hvis I ikke kender til Bastard og Coughlin, så tjek lige min anmeldelse ud. Men kort sagt, der er det, at de laver nogle korte film. De laver nogle rigtig fede film. Og det er ikke fordi, at det er det bedste effekter ever. Det er bare kamera, god kamera, god lyd, og så godt skuespil. Det hele er perfekt, og jeg synes virkelig, at de fortjener at blive mest set noget mere. Så gå og tjek dem ud. Der er link ned i beskrivelsen igen til dem. Så håber jeg, at vi kunne lide det næste video, jeg kommer til at lave her de næste par dage eller måneder, hvornår de kommer nu til at komme op. Så vi ses den næste gang. Peace!